er et hemmeligt sted i Vejle Ådal. Jesper, under bomben. Den er ved at være der. Jeg tror, nu nærmer vi os de 12 km, så det bringer mig op på 512 km i år. Og jeg tror, nu er det tabt, det er piece of cake. Jamen, det lyder jo fremragende, og vi kan også høre, at snakketøjet er i hvert fald i topform. Vi når snart en kategori 4-stigning her om lidt. Så klipper vi lige ind og ser, hvordan det så går. Sådan galt. Col de Resco, 590 meter, 8,8%. Men der er gode ben. Og herover. Ja, jeg er glad for, at de franske alper, de ikke er nær så hårde som dem vi har her i Ådalen. De er noget kortere. Ja. Og vejret er også godt her. Stop. Der er kramper. Men jeg har en kold belgisk øl hjemme i køleskabet. Det var motivationen. Ja, vi ses.